Hej venner! I dag skal vi tale om Volvo XC60 B5 Plus Black Edition AWD Model R 2025. Dette er en stilfuld og sikker SUV med en 2,0 liters benzin turbomotor og mild hybridsystem. Effekten er 184 kW eller 260 hestekræfter, automatgear og 4-hjulstræk giver tryghåndtering under alle forhold. Det faktiske brændstofforbrug er i gennemsnit 8-9 liter per 100 km i blandet kørsel. Black Edition skiller sig ud med glansfulde sorte elementer, mørkt kølergitter, stilfulde 21-tommer fælge og emblemer, der fremhæver premium-karakteren. Interiøret imponerer med skandinavisk minimalisme, digitalt instrumentbræt, Google Multimedie og materialer af høj kvalitet. Førerstøttesystemer, adaptiv fartpilot og Pilot Assist gør turene sikre og komfortable. Et fantastisk valg for dem, der værdsætter stil, teknologi og tryghed på vejen. Tak fordi I så med, og en særlig tak for likes.